I fodbold, der har vi jo en lille pris, ikke? Hvert år, der bliver verdens bedste fodboldspiller kåret. Det er lidt en rolig pris, ikke? Fordi det er jo sådan lidt, du ved ikke. Altså, hvad skal målmanden gøre for at vinde den, du ved ikke? Det kan de jo ikke rigtigt. Hvad skal forspiller gøre for at vinde den? Det kan de heller ikke rigtigt. Hvornår var den forspiller sidst valgt? Var det Cannavaro? Var det 2000? Hvad? Var det 2006? Han vandt Cannavaro, der Italien vandt VM. Ja, der er ikke. Det er lidt en givet pris. Det er jo kun de offensive, der vinder. Det er lidt smadret, ikke? Men altså, kan Haaland vinde? Kan Haaland vinde Ballon d'Or her, når det kommer igen? Er det januar? Hvornår er det? Jeg tror, det er januar, ikke? Kan Haaland vinde Ballon d'Or? Lad os sige, Haaland, de vinder Premier League. Ja, sorry, jeg skal lige have en tandstik her. Lad os sige, Haaland vinder Premier League, vinder Champions League, ikke? Normalt sidste år, der havde vi jo, Benzema, der vandt Ballon d'Or. Det var, fordi han var rigtig varm i Champions League. Det var fortjent, han vandt Benzema. Men selv hvis Haaland, han smadrer rekorden i Premier League, de her dage, han vinder Champions League, du ved, kan han så nogen chance for at vinde Ballon d'Or? Nej, ingen. De vinder Champions League, de fucking støder, og han, det kan være, han skruer flere mål end Benzema sidste år, og så videre, bum, de rammer toppen. Lad os sige, de vinder The Treble, det kan de jo godt sige, de kan godt, de er stadig F-kroppen, de vinder Premier League, og jeg tror også, de vinder Champions League. Hvis de vinder The Treble her, har Haaland så en chance for at vinde Ballon d'Or? Nej, 0%. Og det har han ikke, fordi at vi skal lige huske på, Champions League er stort. Ja. Det er det. Alle bedste spillere i Europa. Ja. Men det er stadig ikke hele verden. Alle hold har stadig ikke mulighed for at vinde Champions League. Det har det stadig ikke, vel. Men VM. VM er det absolut største fodbold. Det kommer kun hver 4 år. VM er 1000 gange større end Champions League. Bare Ronaldo, om han ikke vil bytte alle sine 5 Champions League titler, ikke? 4 med Real Madrid, 1 med United, ikke? Om han ikke vil bytte dem for VM, og det vil han godt, ikke? Haaland har ingen chance for at vinde Ballon d'Or, selvom de vinder The Treble, og han smadrer alle rekorder, og de er lavet ud. Selv hvis han scorer 5 mod Bayern i morgen, og han smadrer Ronaldos 17 mål rekord i Champions League, så har Haaland ingen chance for at vinde Ballon d'Or, fordi at Ballon d'Or i år eller næste år bliver afgjort. Det er altid sådan lidt mærkeligt, fordi det er for året før den bliver givet, det er altid sådan lidt kort, du ved, ikke? Så har Haaland ingen chance for at vinde Ballon d'Or. Kommer Haaland og Mbappe til at vinde Ballon d'Or i fremtiden? Og der er svaret ja. Svaret er ja, de kommer ikke til at vinde i fremtiden. Ja, 100%. 1000. De kommer ikke til at vinde. Altså det kan være det allerede næste år. Det kan være det allerede næste år, at de nærmest vinder. Det er meget realistisk. Mbappe skal nok lige væk fra PSG. Hvad mindre PSG vinder Champions League. Hvilket vi ikke rigtig tror på, du ved. Mbappe, han lavede jo fejlen sidste år, du ved. Ikke? Han forlængede, jo i PSG, fordi at, fordi pengene var vanvittige. Selv præsidenten, fransk præsidenten, var nede, og alt var lort, der var med Mbappe. Shit, hvor var det pinligt. En pinlig forlængelse med Qatar. Jamen, det går kun ud af ham selv. Altså, vi kan godt overleve uden Mbappe i en af de store ligaer. Det kan vi godt. Det kan vi sagtens. Der er ikke nogen, der er uundværlige. Det er der ikke. Vi lever fint med det. Men for hans egen skyld, Mbappe, hvad fanden var det så, han lavede? Du ved, ikke? Haaland kan ikke vinde Ballon d'Or i år, fordi at vi har en mand, der hedder Messi. Messi. I vandt VM. Messi var vanvittig i VM. Især, man husker, især tydeligt. Han scorede jo det der mål mod, var det Mexico. De har tabt den første kamp til Saudi-Arabien, det var også fuldstændig vanvittigt. Til at første kamp Saudi-Arabien, ikke? Det var helt sygt, jo. Der begyndte vi jo at drømme, jo. Det var okay. Fordi Danmark blev parret med Argentinas gruppe. Okay, Danmark så, shit, man, kan Danmark så få noget andet af Argentina? Hallo. Argentina blev så alligevel i der i gruppen, og Saudi røg ud, det ved ikke? Danmark floppede så helt sygt, hvis I kan huske det, ikke? Ja, det var helt væk, ikke? Men altså, Messi scorede det der mål mod Mexico, helt sygt kort aftræk, du ved, ikke? Og især også den der assist mod Holland, fuldstændig vinegeret assist. Hvordan fanden kan han lave det? Det var helt vildt. Og andre geniale ting, han driblede ud på højre kanten, hvor han satte Guardiola af, fuldstændig vanvittigt, ikke? Altså, og alle mulige andre vanvittige ting for Messi, ikke? Så Messi, han vinder Ballon d'Or 100%. Men næste år, der vil der være en mulighed for Haaland og Mbappé. Hvis de rammer den, så vil der være en mulighed for, at de kan vinde. For det, så er det ikke et VM-år. VM, det overgår alt. Modric, han vandt jo også det år jo, i 2018. Der vandt Modric Ballon d'Or, for han blev nummer 2 til VM.
du ved, ikke, man skal lige huske, at man skal ikke tage Ballon d'Or så seriøst. Det skal man ikke gøre. Man skal ikke tage det så seriøst, hvis man kan lade være med det. Det er en givet pris. Det er meget hyggeligt osv., og folk elsker at hey, hvem er bedst og awards osv. Men fodbold er jo en holdsport, så det er lidt kogt, du ved, ikke? Man kan sige, hvem har været den bedste tennisspiller i år, du ved. Det er lidt nemmere. Hvem er den bedste golfspiller i år? Det har været lidt nemmere, du ved, ikke? Men ja, der er en fin chance for, at Haaland eller en Mbappé kan vinde næste år. 100%, ikke? Og her er en lille hyggegraf, ikke? Her er en lille hyggegraf, det synes jeg lige, det er meget hygge, ikke? Her top 10, top 10 Ballon d'Or favoritter, ikke? Baseret på odds, baseret på, det står hernede, ikke? I kan se, hvor der game, ikke? Baseret på odds, ikke? Odds for bookmaker, jeg skal ikke snakke. Odds for bookmaker, ikke? Her i april 2023, ikke? Og Messi er så stor favorit her. Haaland, den er der, ikke? Og Messi 71, Haaland 14, Benzema 5, Mbappe 3 og Vinicius 3. Ja, de har vundet, de vandt Champions League sidste år, men den er allerede givet til Benzema. Ikke Vinicius, selv hvis Real vinder igen. Vinicius er god, men det er ikke nok til Ballon d'Or. Mbappe er også god, det var ærgerligt. For hvis Mbappe havde vundet den straffesparke konkurrence. Hvis en Mbappe havde vundet den straffesparke konkurrence, Argentina mod Frankrig, ja, så var der altså en Mbappe stav heroppe. Så var en Mbappe heroppe. Så skulle en Mbappe have Ballon d'Or. Hvor mange mål scorede den finale? 1, 2, 3 kasser. Han scorede faktisk 4 mål i finalen, Mbappe. Han scorede faktisk 4 mål i finalen, hvis man tæller hans straffe ned også. Ikke? Messi scorede to eller tre, hvis man tæller straffesparkkonkurrencen med, ikke? Så ja, Messi kommer 100% til at vinde Ballon d'Or på grund af VM. VM er det klart største i fodbold. Champions League er stort, men VM er kun i gang med 4 år. VM er det klart største. Prøv at vej, hvor meget suppe Danmark har kogt på EM92. Hvis EM er stort, ja, så er VM fuldstændig vanvittigt, ikke? Så ja, det er åbenbart også der lige nu. På Ballon d'Or, ikke? Ballon d'Or, som bliver givet næste år, Messi han vinder 100%. Og det er også fortjent, at han vinder Messi. Det er fortjent, fordi han vinder VM. Det er fortjent. Uden Messi havde de ikke haft chancen af at vinde VM. Så ja, det er fortjent, og alle har selvfølgelig forskellige meninger omkring det her, men man skal forstå, hvad Ballon d'Or handler om. Det er ligesom, når vi sætter Team of the Year, for eksempel i FIFA. Så hvad? Så skal man forstå, hvad det handler om. Man skal ikke tage sin egen lille hjemmelavede mening med. Man skal forstå, hvad kriterierne er for, at man får Ballon d'Or. Det skal man forstå. Kriterierne for at vinde Ballon d'Or, det er, at du er varm i Champions League og den hjemlige liga kombinerer. Aller vigtigste Champions League, det er det aller vigtigste, ikke? For at du ligesom rammer Ballon d'Or. Men hvis det så er VM-år, så betyder Champions League så ikke så meget, men det gør det ikke, vel? Så det skal man forstå, når man snakker Ballon d'Or, ikke? Men mit råd er derude, at man ikke tager det så seriøst, vel? Så Haaland, han kan smadre kroden i Premier League, der har han allerede gjort, at han scorer 5 mål mere, 10 mål mere. Okay, han støder, ikke? Han støder, og de vinder også Champions League, hvilket jeg også tror, de gør, ikke? Vinder Champions League, og de vinder FA-Cuppen, og så videre, så skal han stadig ikke have Ballon d'Or, fordi han var ikke engang med til VM. Han var ikke engang med til VM. Så skal man sige, så er det ærgerligt, at han er ramt Norge. Ja, det er ærgerligt. Det er ærgerligt, at han bor i Norge. Det er ærgerligt. Eller det er ærgerligt, at han bor så ikke i Norge og bor i England. Men altså, det er så ærgerligt, at han er fra Norge. Det er ærgerligt, men sådan er det bare, der ved, ikke? Og det er ikke sikkert, at Norge overhovedet kommer til EM her. De flop, de tabte jo til Spanien, ikke? Det giver mening. Og så tabte de også udgået mod Georgien, hvor Holland jo ikke var med. For det, han har fået besked på af Pep, det måtte han jo ikke, vel? Så ja, Messi vinder Ballon d'Or, det kan da ikke være to meninger om, men det kan det selvfølgelig godt. Man har altid forskellige meninger af fodbold, men der er ingen chance for, at Haaland han vinder. Jeg har heller ikke nogen chance for, at Benzema vinder igen, og prøv at se Mbappe og Vinicius er hernede. Det er der ingen chance for, vel? Messi han vinder 100% Ballon d'Or, fordi han vandt VM, og fordi han var god til VM, og det slår det svære. For nogen, de slår alt andet out of the park. Der er ingen chance for os selv, hvis de Haaland vinder, de vinder the triple, og han slår Ronaldo, scorer sig kort og så videre, så er det først næste år, at han har mulighed for
og ramme Ballon d'Or. Ikke? Messi vinder Ballon d'Or. Ballon d'Or, jeg ved ikke, hvordan man siger det, vel? Men lad være med at tale så seriøst, fordi at det er en ligegyldig titel. Det er en ligegyldig titel, mine damer her. Ikke? Det betyder ikke noget. Det gør det ikke, for det er noget hjemmelavet. Det er noget hjemmelavet, platte regler, kan man sige. Hey, hvorfor skal VM veje mere end at ramme en gudsæson? Bla bla, du ved ikke. Topscore er steder, bla bla, slår jeg rekorder, bla bla bla. Ikke? Hvorfor det, ikke? Men ja, sådan er det. Messi vinder Ballon d'Or, men næste år er der en seriøs mulighed for, at både Haaland eller Mbappé kan vinde. Det er der, ikke? Så lad os se, hvad der sker næste år, ikke?